Tilbage med en ny samling, der er opkøbt, og du kan være med til at fortælle mig, om jeg har gjort mig et godt køb eller ej til butikken. Der er i hvert fald noget Watsy, der er nogle blandede hits, ting og sager, der er bulk, der er alt muligt godt. Og det her, det er en samling, som der kom ind, i hvert fald blev rettet henvendelse til mig via e-mail, og jeg kan godt holde ting en lille smule anonyme. Men der er en makker, som der skriver til mig og siger, at han har 4027 almindelige kort. Han har 90 hollow kort, 13 hollow trainers, 381, har gjort så meget umage med at tælle det her op. Jeg har jo ikke åbnet kassen, så jeg tager hans ord på det. Reverse trainers 80, energy 612, trænerkort 640 og Celebrations bulk 283. Celebrations bulk er jo altid sjovere for mig. Han spørger, om jeg er interesseret i det, og jeg svarer så, at jeg har givet et samlet bud på, det hvilket så bare er bulkkassen, der består af, at 10 øre stykket for de almindelige kort, 25 øre stykket for hollow-kortene. Jeg vil sige, normalt giver jeg faktisk en lille smule mindre, så jeg tror måske, jeg ved ikke hvorfor jeg sagde 25, men det er fair nok, det får han. Jeg plejer faktisk bare at sige, at alt bulk er 10 øre stykket, men jeg tror, at mit ræsonnement, jeg har skrevet det, har nok været, fordi at så giver jeg en samlet pris, og jeg vil gerne have Celebrations bulk, den er sjov for mig, men jeg er honestly lidt uinteresseret i hollow trainer og reverse. Men nej, jeg på det her tidspunkt har altså, og det kan være klokken har været mange om aftenen, men der har jeg altså tilbudt ham 25 øre stykket for hollow, 25 øre stykket for hollow trainers, 25 øre stykket for reverse, 25 øre stykket for reverse trainers, 0 kroner på energi, 10 øre stykket for almindelige træner, og Celebrations bulk en halv krone stykket. Og så har jeg skrevet med det forbehold, at det er near mint stand. Han svarer så, at han har også en masse V og V-max og full arts og lignende, og at han kommer forbi i dag. Jeg har så midlertidigt glemt det, og har haft bistående i butikken i dag. Og hun skrev så til mig, at han var her. Og det er så heldigt, at bor cirka 11 meter væk herfra. Så det er meget nemt, at det kommer til. Men jeg var lige ved at spise morgenmad. Så det var det var heldigt, at det lige kunne gå ind, selvom jeg havde glemt det. Jeg har så lavet en seddel her, som ser således ud. Der står alle priserne på alt, hvad der er blevet købt. Jeg vil så vise det frem nu. Der er sikkert nogen, der spoler tilbage for at se den. Men jeg skal nok gennemgå den her seddel her. Nu er den her som min lille reminder om, hvad der er. Men normalt, når jeg kører samlinger op, så tager jeg og skiller tingene ad. Så man kan sige, at det her det var ret hurtigt, fordi at han havde allerede sendt mig en liste over tingene. Jeg har givet bud på de ting. Jeg budte en lille smule over, hvad jeg normalt byder, men det har jo så været til gavn for, at han har følt, at det var værd at tage herover, og så har taget, hvor man kan sige, at den ting fra e-mailen, det var 750 kroner i alt. Det er den ene linje her, alt det andet er så kommet forbi butikken, fordi jeg har givet, der er måske også nogen, der siger, at det er en vildt dårlig pris. Det er en bedre pris, end hvad jeg normalt giver. Men så er der kommet alt muligt andet. Måden jeg normalt gør det på, det er, at jeg tager og sorterer ting i forskellige lots. Så det vil sige, hvis jeg kan se, gennemsnitligt er alle de her V-kort. For eksempel så har jeg lagt, skal vi se her, bulk V-kort, der er 144 af dem. Dem giver bare en 5 for. Og så aftaler jeg det med, altså sådan er det ikke bare. Hvis der er nogen, der gerne vil have 10 kroner for et V-kort, så takker jeg nej til det, fordi jeg har mange, og jeg får mange. Så der er det bare en 5, og det er cirka gennemsnittet på kartmarkedet også. Nogle gange koster det 2 kroner, nogle gange koster det en halv krone, nogle gange koster det 8 kroner. Så tager vi bare udgangspunkt i et cirka gennemsnit, som cirka en 5'er. Så laver jeg en bunke med det af 5 kroners V-kort. Så er der nogle Trainer Gallery kort, der er en lille smule bedre, men stadig den billige ende. Det er 7,5 kroner. Den var der 21 af. Så er der, og så videre ned. Så jeg laver ligesom, bulker det op i nogle forskellige bundles, i stedet for at jeg tager hver linje. For eksempel, så kan man sige, nu ved jeg, at han kom med nogle pins. Jeg vil ikke vide, hvor de ligger hen, men der ligger nogle pins i en af de her kasser her. Og dem er der, det har jeg ikke noteret på den her, det kan jeg ikke lige se. Men der var nogle pins, og de var lidt bedre end de normale pins. Jeg tror, der var en Charizard imellem, og der var nogle af de andre, nogle af de pins, som jeg kan sælge som sådan premium pins. Og der giver jeg så bare en samlet pris, og siger 100 kroner, han sagde 100 kroner. Men der var ikke så mange. Nå, men lad os prøve at kigge det her igennem, så vi kan jo starte med, nu tager vi det bare fra toppen af. Det er sådan her, stakken den ser ud.
Jeg har åbnet, jeg ved, der er kort inde i, det er ikke mursten, men jeg har ikke kigget på de kort. Det her, det er nogle af de kort, jeg har givet priser på. Det her, det har jeg også givet priser på. Og ja, så jeg tænker egentlig bare, nu tager vi det et skridt ad gangen, og jeg har et indtryk af, at det her det nok bliver en lidt lang video. Og så vil jeg prøve at holde mig til min facitliste her, og være så gennemsigtig omkring, hvordan det her det foregår, som det om muligt kan lade sig gøre. Så dem her, der slår jeg priserne op. De er ikke så forbandet dyre på Card Market. Og der tog jeg simpelthen bare en gennemsnitlig pris, som hed på tværs af de her 10 kort, der fik han lige omkring en 20, kan det virkelig passe en 20 stykker, så har jeg også betalt lidt mere, end jeg normalt vil gøre her. Ved du hvad, jeg tror faktisk, der har været en fejl i mit regnestykke her. Han har faktisk fået 17 kroner og 80 øre per af dem her. Jeg tror ikke engang, det er det dyreste, det tror jeg ikke engang koster 17 kroner. Nå, så men det er lige meget, det er fair nok. Det er nogle relativt billige jumbo-kort, som man kan købe på Card Market for ikke en skid. Jeg har også uendelig mange af det, men det er nogle fede nogen, så det gør ikke noget. Jeg skal nok få dem solgt og tjene mønt på det. Hey, sådan det. Det er en læring. Reshiram, Charizard, Tag Team, fucking godt. Lances, Charizard, Pikachu, det er også super fedt. Der er en Komiya Pikachu, det er faktisk den eneste Pikachu. Ja, han har lavet nogen, hvor de har været i baggrunden også, men der er ikke så mange Komiya Pikachu'er. Celebrations og Pikachu V-Union mere her. Så de er meget fede. Den her binder her, den ryger faktisk også. Altså alting bliver jo solgt i butikken. Så den her binder vil jo nok blive sat til 15 kroner. Jeg gør mig ikke så umage med at sælge brugt ting. Sat til en 15 kroner over på hylden derovre. Og så, ja, så kan man købe den, hvis man har lyst til det. Nu lægger vi lige den her til side. De bliver alle sammen sat i enten, faktisk den map, der er lige der, eller i sådan nogle små lommer med en pris på. Så det er noget af det, jeg har den højeste avance på. Fordi at, hvis vi ser her, der kan du se Dragapult 40 kroner. Normalt så giver jeg tættere på en 5'er, end jeg gør på 40 kroner for det der. Så det er der, hvor min avance er højst i forhold til Pokémon-kort. Tag den næste her. Jeg ved ikke, hvad der er hvad. Det her, det er... Jeg ved, at der er nogle fakes imellem den her. Det gad jeg ikke at pointe ud til ham. Jeg tælte det bare op, og så tænkte jeg, det er, hvad det er. Det er WotC Bulk. Der er 244 kort. Han har fået en kronstykket. Der er så nogle af dem, der er... energierne har ikke givet en kronstykket for til gengæld. Super godt kort. Jeg har delt det her op, så den kommer til at hedde træner i en bunke, skal vi se her. Bum, dertil. Og resten er Pokémon. Mange af Pokémon-kortene er falske. Eller en håndfuld af dem er, jeg tror måske, der er 10-15 af dem, der er falske. Jeg fik ikke kigget det her super grundigt igennem, så det passer mig fint, at jeg lige kan gøre det nu. Dem, som der er rare, jeg tror, Glass måske er en rare. Ja, man kan se nede i bunden her, der står en lille stjerne. De er lidt mere værd. Jeg har ikke gjort mig så umage med at sælge nogle af dem her før Komiya. Så jeg har en kasse fuld af WotC-trænere, og jeg skal på et tidspunkt have flyttet det ind i en binder. Det kan være, at jeg gør det i morgen. Det kan også være, at jeg gør det i overmorgen. Men sådan en som den der for eksempel, det er ikke en, man ser hver dag. Snorlax, altid god. Super godt måske. Men det er fremragende. Der var lidt WotC-træner. Jeg tror måske... jeg kan ikke se den på listen. Er den rød under bulk? Nej. Den har jeg også givet... Den har givet en halv kronstykke, tror jeg. Så er der lidt af det her. Og jeg hver eneste gang, at jeg får kort ind, bum, så får de altså et ny lomme. Der er ikke nogen vej udenom det. Jeg har en lomme forbi, tror jeg. Det kan ikke lade sig gøre for mig at gemme lommer. Det er uanset hvem der kommer ind og hvor pæne de ser ud, så er der bare et eller andet i mig, der sådan hedder, at der er noget med, at hvis det er lommer fra Temu, så kan der være sådan en eller anden form for syre i, der gør, at kortene sidder fast. Hvis det er lommer, som er beskidte, så vil jeg jo ikke sælge dem, og så videre. Så alle lommer bliver altid erstattet, når jeg køber kort. Det er ikke fordi, jeg kommer til at sidde og gøre det her med 244 bulk WotC-kort. Jeg tror kun, det er dem her, som jeg skyder på, at han har vurderet som værende hits, og derfor lagt i lommer.
Jeg vil nu sige, at der var mindst lige så mange hits i resten af stakken. Almindelig condition. Altså, det er ikke dårligt. Jeg har fået ting ind, der er meget værre end det her, så det er helt fint. Godt, lad os prøve at se, hvad på godterne her. Så der var en fake. Bum. Cubone, Rhydon, Onyx. Alt, hvad der er base set, og alt, hvad der er fossil, alt, hvad der er base set jungle fossil, det har jeg altså efterhånden kassevis af. Det er meget sjovere for mig at få den. Skal jeg lige se på bagefter, den ser lidt sjovt. Det er meget sjovere for mig at få Team Rocket, eller Neo, eller ægte kort ind, end det er base set. Jeg har måske 100 med chops. Ej, jeg har ikke 100, men jeg har rigtig mange, der ligger. Det er jo et sjovt og et nostalgisk kort. Men jeg skal også kun have en håndfuld af dem i mapperne. Jeg kan jo ikke lave en hel map kun med chop-kort. Så der er Machoke. Den Machoke er nemmere for mig at sælge, end den Machoke. Den er faktisk heller ikke helt svær, fordi det er også nemmere for mig med base set 2 faktisk, end det er med almindelig base set. Pupitar, Fake Hitmonlee, Starmie, Horsey, Super, Cloyster, Poliwhirl, Fearow, Spearow, Articuno, Promo, skal vi se standen på den. Den er lidt, der er lidt ridser og sådan, whatever. Det er stadigvæk et godt kort. Slowpoke. Jeg har lige købt en t-shirt med det design til min kæreste, så det kan være, at man kan komme forbi butikken, når hun står, og så servicere folk i en Slowpoke-trøje. Fedt artwork. Også Rares er, det var også fake. Rares er det, som jeg begynder at gøre lidt mere ud af, end jeg har gjort førhen. Jeg tror faktisk, Morten lidt efter den her nogenlunde stand. Bum. Værsgo, Morten. Der var den. Og der var en rare. Så rares gør jeg lidt mere ud af, fordi at de er altså svære for folk, der laver mastersets at finde. Og det har jeg hørt folk fortælle mig rigtig meget. Men jeg har nogle gange gået ind af det ene øre ud af det andet. Der var der også en rare lige der. Super. Brox Golbat meget bedre end Fossil Golbat. Altså i forhold til interesse. Folk. Heller ikke helt tosset. Og en af de rigtig gode, det er jo faktisk i min optik et større hit end base set Charmander. Base Charmander kunne jeg være rimelig ligeglad med. Indtil videre har vi 4 falske kort. De ryger falsk kort, men deres border er nærmest så stort, at der kunne være sådan en stregkode nede i bunden. Bootups, Horsey. Og skal vi se her. Den ser sgu meget normal ud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige hiver den til side. Vi fortsætter. Og lige nu der er sorteringen ikke i forhold til priser. Det gør jeg, når jeg har lagt dem i lommer. Så prissætter det efter det, så det er lidt nemmere at smide priser på. Lige nu der er det bare for at frasortere falske kort og lige danne et overblik. Og så rigtig godt kort. Danne et overblik over, hvad der er lidt mere værd, og hvad der er lidt mere interessant. Solidt kort. Jeg tror faktisk også, jeg fik den her ind som hollow. Rigtig flot hollow kort. Altså ikke stand, hvis den var sgu sådan lidt. Jeg synes standen på den alle sammen var omkring. Var under excellent. Men fint nok. Lad os se. Sandshrew. Også jungle kort. Men den tror jeg måske jeg har færre af. Den synes jeg ikke ser så mange af. Måske gør jeg. Det ved jeg ikke. Jeg kan huske, da Team Rocket kom ud. Jeg synes, det der var et røvfedt kort, der kom ud. Bum. Så der er altid. Altså, når jeg sætter priser på Watchy-kort, så er jeg begyndt at sætte priserne lidt op på First Edition kort, og det er ligegyldigt, om den er lidt slidt ud i siden og så. Det er bare, jeg skulle til at sige blandt børn, men det er faktisk også bare voksne samlere, der bare synes, det er røvfedt at have First Edition kort. Vi har jo uendelig mange First Edition New Genesis kort i Danmark. Det er jo fandme nærmest som om, vi fik flere First Edition, end vi fik Unlimited, men det er lige meget. De er enormt populære. Rare og uncommon. Så det er smadret godt. Det her, det er det er jo ikke et kort. Der må være nogen, der kan skrive til mig og så sige, at hvis det her det er en eller anden form for ukrainsk kort eller græsk kort, der er kommet, men det ser meget fake ud. Så den lægger vi i fake-bunken, medmindre der er nogen, der skriver, at det er ikke fake, Alex. Det var bare en græsk eksklusiv udgave. Det tror jeg ikke, det var. Raichu. Er den bare lidt medtaget, og ja, det tror jeg sgu bare, den er.
ser sådan ud. Brock Scrabbler. Blissey, alle af de her e-card reader kort er gode. Det er base-kortene, der er Pikachu helt klart også en vinder. Beedrill er folk lidt mere ligeglade med, selvom den er rare. Kingdra også god. Alle med Misty er også udmærket. Gym Heroes. Gym Heroes. Hvad er bedst? Gym Heroes, Gym Challenge. Smid en kommentar nedenunder. Jeg vil sige Gym Heroes, fordi der er flere. Der er Brock og Misty. Så der er nogle af dem, som folk er lidt gladere for, og jeg tror, folk er lidt mere ligeglade med nogle af de der trænere. Hold da kæft, var. Kan I huske den her? Var ikke den, der var et klistermærke? Eller husker jeg forkert? Nej, det var sgu nok ikke den, der var et klistermærke. Men den er falsk. Falske kort, de ryger i falske kort på. Nu må vi se, hvor mange falske kort den ender på. Weedle, Bellsprout, Paris, Diglett. Den er også fed. Ericas, Oddish, Ken Sugimori, illustration. Grimer, Weeping Bell. Der var også lidt italiensk imellem, så det skal jeg også, om jeg kan huske, at lægge til side, hvis jeg falder over det. Jeg kan huske, der var et enkelt hollow-kort, der var italiensk. Jeg kan ikke huske, hvad for et det var. Så er der en godt krøllet Venusaur her med Blood Tops Logo TV Animation Edition. Det kan være, at jeg laver en Tops-mappe på et tidspunkt. Det er sikker på, at der nok skal være nogen, der vil synes det er sjovt. Men det bliver nok ikke lige forløbig. Jeg skal lige have nogle flere tops. Altså jeg vil sige, at de fleste topskort, jeg har, er temmelig smadret. Så, og ellers så skulle det være, fordi der var en af de der foils, der var sådan unikke, specielle, et eller andet. Jeg kan ikke lige genkende et specielt pattern. Black tops, blue tops. Jeg kan ikke huske det. Jeg mener, at det ikke lige sjældent. Er det ikke sådan der? Jeg kan ikke huske det. Jeg er faktisk også ligeglad. Nå, Nido, Queen, Tentacool, Slowpoke, Ninetales, Growlithe. Jeg synes også, der var en Caterpoop herinde. Weeping Bell, Voltorb, der var den sgu. The Champion. Det er fordi, det er forskellige udgaver. Det er TV Animation Edition, og det her, det er en eller anden form for base. Nej, det er også TV. I don't know. Jeg aner det ikke. Jeg er også ligeglad. De ryger i en topskasse, og så en skønne dag, så kommer der en binder med dem her, og så kan man få dem billigt. Det er ikke noget, som jeg har så stor sådan jargon til, eller hvad man siger. Det er uinteressant for mig. Men de ligger der. Bum. Det var det for den første kasse. Nu rykker vi lige det her op, og så kan de ryge ud i de rigtige kasser bagefter. Så far, der var faktisk ikke så forbandet meget falsk imellem her. Jeg synes, at der var lidt mere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bum, nemt. No problem. Og Morten, du må lige skrive, om du synes den her. Jeg ved, Morten, han ser min video. Jeg er sikker på, at han også sidder her 18 minutter inde i en video, og så siger, der er sgu for meget folk oppe i det hjørne, eller noget andet. Dit navn står på den, hvis du vil have den, Morten. Godt, vi tager den næste her. En Mewcast, det var sgu nogle sleeves. Dem kan jeg også altid bruge. Det er faktisk også ret nice med nogle af de her ETB sleeves. Brilliant Stars, Fusion Strike. Jeg tror ikke, jeg har så mange ETB'er, jeg har åbnet op af dem. Så det passer mig glimrende at få dem ind. Og det var der så. Hvad er det her? Så det er en Genesect. Det kan jeg sgu ikke huske, hvilket sæt den skulle være fra. I have forgot. Og nogen. Det er sgu da fra en... er det fra en Pokémon Center ETB? God diddly damn. Jeg kommer også til at lave en mappe med lommer på et tidspunkt, når tiden er til det. Der var sgu da nogle pins her. Bum. Lad os se, hvilke godter der gemmer sig i denne pin-mappe. Dem her, dem giver jeg normalt ikke. Jeg har aldrig nogensinde solgt dem. Det kan være, at jeg skal sælge dem en dag. Den her, det er en god en. Det er en rigtig god en. Så dem her, de ryger i... den her gør nok ikke, men de her er sådan lidt mere premium, nogen her. De ryger i en premium pin kasse, jeg er i gang med at opbygge. Fordi normalt så, lad os sige, jeg smed Charizard ned mellem alle de andre pins, så
kunne jeg godt have solgt den for mere, end hvad jeg så sælger den for. Men til gengæld så kommer Intellier, en Rillaboom og Cinderace i den almindelige. Og så tror jeg måske også, jeg gemmer den der til Premium. Godt, så er det de der 2. Nemt. Jamen altså, hold kæft, hvor der kører, var. Der er nogle flere lommer. Ups. Og nogle flere lommer. Nogle flere lommer. Charizard lommer er altid greatly appreciated. Og henmarkeren her. Noget enormt nemt. Dem sælger jeg jo også. Ikke fordi jeg ligefrem sælger mønter med hende særlig ofte. Jeg kan faktisk ikke huske, at jeg har solgt nogle af hendes mønter nogensinde faktisk. Men nogle flere lommer. Og nogle flere lommer. Hold kæft, mand. Det er skide godt. Så er der verdens gladeste madkasse her. Med nogle flere lommer. Så. Altså jeg mindes, at at der var så mange lommer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14. Det er sgu meget godt. Den her kasse er jo også meget cool. I like this box very much. It's a very nice box, yes. Godt. Shining Fates. Lad os se, hvad vi har. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er energikort. Skal vi se om hele lortet bare energikort. Så er der sgu til Pokémon. Bum. Alright, nemt. Den gider jeg ikke at blande mig så meget i. Skal vi se om den næste kasse her måske også bare energikort. Det er det ikke. Det er blandet trænerkort. Og lidt energikort. Det er måske nederste stak af dem her, der er energikortene her, så dem kan jeg godt lige tage ud. Alle de her trænerkort, jeg gør ikke rigtig noget for at... Jeg skal simpelthen lige få det sidste 2 her. Jeg gør ikke rigtig noget for at gennemgå det, men jeg kommer til på et eller andet tidspunkt at finde en eller anden måde, jeg kan maksimere noget profit på trænerkort, men jeg gør mig ikke særlig grundig i det, må jeg erkende. Så, men det er fint, der er en trænerkort, bank, det kan vi sagtens bruge. Så er der en Arceus kasse her, og bum, der har vi sgu vores Celebrations. Det er ret nice. Jeg er i gang med, der er noget mere træner, der var jo lige over i trænerkassen her. Bum. Jeg er i gang med en Celebrations binder. Mit gæt er, at det her kommer til at være det samme. Hver gang man åbner en Celebrations pakke, så er der jo en masse sådan common hollow kort. Eller hvad man skal kalde det for. Så mit gæt er, at det primært er det. Så det jeg nu er tempted til at gøre, det er faktisk at trække Ho-Oh, Lugia, skal vi se her, ud, fordi jeg har et ønske om, at jeg gerne vil have Lugia i en 10'er. Ho-Oh vil heller ikke være dårlig. Hvis jeg alligevel skal sidde der er sgu en Classic Collection. Der er sgu en Classic Collection mere, den har en lidt sjov foil effekt. What the heck? Kan I se det? Der er som om, at der er sådan en ridser, der går ned i. Det kan jeg slet ikke huske, at der normalt er. Mew. Cosmo. Mew. Ja tak, der er sgu. Det er jo det bedste at få i de her bulkkasser. Det er gode... Fuck, kommer hun fra Professor Burnett? Den er også sjov, så når man skal lave et masterset med Celebrations, det kan jeg så ikke huske, at hun var der. Så det er jo også lidt ekstra godt. Ja, det er jo det gode ved at få noget, som der er en lille smule bedre end bare bulk. Bedre end bare bulk. Jeg tager ikke godt fast på det her længere. Så der. Men så kan jeg lige få tjekket nogle af de her sådan lidt bedre nogen igennem. Jeg har jo, for eksempel så er Pikachu jo blevet temmelig dyr. Så det vil ikke gøre mig noget at gøre mig lidt mere i nogle af de her sådan hits. Bum, sådan der. Alright. Sagde jeg og troede, jeg havde været det hele igennem. Jeg havde så lige den stak her. Spørgsmålet. Altså, Kiagiva i Veltal er også bare fucking fed. Men der er ikke lige så mange, der synes, så den er ikke så vigtig. Der er fandme mange Ho-Ohs, der er trukket. Så der kommer noget mere.
Lugia der, det vil jeg helst være fat på. Mew vil være god. Dengang det udkom, der tror jeg, hvis der er nogen, der sagde, at de ville grade et Ho-Oh-kort for Celebrations, der var uendelig mange af dem her lige, da det kom. Nogen, der sagde, at de ville grade det, så tror jeg, at de fleste ville le og sige, ha. Det var sgu da dumt. Hvorfor vil du dog det? Men nu er tiden fløjet, og kortene har ligesom en nærmest kultstatus i samlermiljøet. Jeg er sikker på, at der er andre end mig, der ville synes, det var fedt at have et Celebrations Lugia-kort i en 10'er. Så, skal jeg lige med ned. Det var der også nogen, der ville synes, det var fedt med Groudon, men det er lidt for meget arbejde at lægge i det. Og så det gider jeg ikke. Bum. Vi kan jo lige for sjov vende den her om, og så kan jeg lige for sjov prøve at slå det op, og så se, om de overhovedet går for noget. Jeg ved det jo faktisk ikke. Jeg har ikke kigget på prisen. Det er primært, fordi jeg bare selv synes, det ville være fedt. Celebrations PSA 10. Skal vi se her. Det er nok primært Classic Collection, der så kommer frem. Greninja Gold Star, senest solgt. Øjeblik siden. 3.685. Bum bum. Mega Rayquaza, 1.500 kroner. Bum bum. Fandme så Dark Sylveon. Er det fordi det er Jumbo? Nej, det er et almindeligt kort. 1.200 kroner. Okay, så man kan se, altså det ville faktisk i teorien godt kunne betale sig at kigge de almindelige Celebrations kort igennem, fordi at PSA har haft den der liggende, bum, Dialga, som blev solgt for 600 kroner. Det er sgu meget godt gået. Mimikyu, promokortet, den er gået over 3.600, det giver meget god mening. Det er umuligt at grade. Altså umuligt at grade. Nå, skal vi se her. Men det er egentlig lidt efter. Pikachu Celebration, senest solgt i PSA 10, 4.390 kroner. Crazy. Lances Charizard Celebrations, 1.100 kroner. What? Ja, okay, det er fucking crazy det her. Okay. Jeg kan godt være, at jeg skal gøre mig mere umage, end jeg egentlig bare havde tænkt til at starte med her. Jeg tror ikke, jeg har tid til det. Zacian V, PSA 10, 115 kroner. Der er ikke nogen, der kan lide dem. Altså, det er små børn kan godt lide Zacian, og som synes, der er ikke så mange andre, der kan lide dem. Nu prøver jeg bare lige at se her. Lugia, bum. 961 kroner for 4 dage siden i PSA 10. Så er den så blevet solgt for en måned siden for 620 kroner, og 2 måneder siden for 801 kroner, så det er sådan lidt random. Ikke noget, der bliver solgt så ofte. Og hvis jeg lige kigger på, om der er noget, der rent faktisk er til salg med den. Kom så eBay, jeg tror på dig. Der er et kort til salg til 900 kroner lige nu, ellers er der ikke nogen overhovedet, så det er jo også sigende. Så lad os prøve Mew. Der skal jeg have den over, fordi ellers så går det galt. Det er Mew nummer 11. 011. Okay. What the flip? Jeg tror måske, at den er endnu dyrere. Okay, der ligger en til salg, jeg lige kan finde. Kun en til salg. What? Der ligger en til salg til 6.409 kroner. Men det er jo ikke ens betydende med, at den vil gå for. Men nu prøver vi at se. Last sold på Mew. Altså på det kort, der er lige her. Bum. Last sold 1.538 kroner. Og for et par dage siden, cirka det samme. Nej, ikke for et par dage siden. Det hele er faktisk for... Der har ikke været nogen, der er blevet solgt i over en måned. Det er også fucking crazy. Man kan godt se, at der er lidt en vinkel i det her. Så selvom at det er, måske virker lidt fjollet, at jeg sidder og citerer Celebrations bulk, så er der altså en mening i det. Det kan være, jeg skal passe endnu bedre på, end jeg lige PC gør. Nå, vi fortsætter. Mew, den skal også derned. Altså alle de andre burde jo i teorien også kigge igennem, men livet er for kort. Cosmog, Dialga, Kyogre, Ho, yes please. Men det er den slags tid, der bliver lagt. Der var sgu en Classic Collection, men det er den slags tid, der bliver lagt. Når jeg køber samlinger op, så sidder jeg vil så sige, jeg har ikke haft så meget tid til at gennemgå for great
Det er kun, hvis det er sådan et eller andet kæmpe hit, jeg lige tilfældigvis spotter, kunne give mening. Det kan man jo også se i mine grading-videoer. Der er ikke mange logier, der er blevet sendt afsted. Der er ikke nogen, der er blevet sendt afsted. Men hvis man har tiden til det, så det er helt klart en væsentlig prisoptimeringsmulighed. Eller værdioptimering. Godt, det var sgu det. Men så ved jeg, hvad jeg lige skal kigge igennem, inden jeg får lavet nogle mapper, fordi jeg vil gerne have en Logia, jeg vil gerne have en Mew. Håber er ikke helt lige så vigtigt, men håber vil også være fed at få. Godt. To be looked through, det kan være en helt anden video. Vil I se en video, hvor jeg bare sidder og kigger... Jeg har nok 5 gange mere af de kort der. Vil I have en video, hvor jeg bare sidder og kigger dem igennem? Rocket Zapdos, hvad er man standen på den anden? Print. Dot. Boom, der kan man bare se. Den slags samler jeg ikke på, så det kan jeg jo være lidt ligeglad med. Men fremragende, den ryger ned den samme med, og så bare lige i sin egen kasse der. Alright, så er der også, fra Celebrations til Celebrations, kom så. Bum. Der er kodekort. Hvis der er nogen, der mangler kodekort, så må man jo bare lige komme forbi og snuppe en stack. Det er jo sjovt, jeg sad og tænkte på det i går eller i forgårs. Jeg sad og tænkte på den anden dag, at da jeg startede butikken, så havde jeg nogle gange nogle moments, hvor jeg faktisk bare sad og scannede kodekort. Fordi at, jeg ved, hvad fanden skulle jeg lave? Der var jo styr på det hele. No fucking way kommer jeg nogensinde til at bruge min tid på, hvad tjener man på at sidde og scanne kodekort i en time? Tjener man $1,5 måske, hvis det er nogle nye kodekort. No fucking way. Så det gør jeg ikke. Men de kan bruges til sådan noget Pokémon og julemarked og sådan noget. Det her det er hitsen, skal vi ikke tage dem til sidst. Og så prøver vi lige at åbne op for den her big ass box right here. Det er... Ja, det gider jeg jo heller ikke at kigge igennem. Men der er altså en Impy Dimply der. Så hvad er den fra 22? Altså det er jo ikke... Altså, der er noget træner. Der er noget hollow. Sword and Shield, Air, Napoleon. Okay. Men er det specielt foil, eller er det bare almindelige hollows? Det er vist almindelige hollows. Det kan jeg simpelthen ikke tage mig af. Reverse. Det var til gengæld en so reverse. Det var meget godt. Nå, det bliver... det kan jeg ikke tage mig af nu. Det er bil. Det må være noget, hun gider sig til fra Illustrator. Vi er i gang med Illustrator-mapperen. Der er jo kommet, vi skal nok vise hitsene bare roligt. Der er jo kommet lidt mere sortering. Første sortering skal det i hvert fald blive taget. Så her der kan man se kasse fuld af det ikke so. Jo, så det er so-kort, der ligger klar til at få priser. Er det Shinigander måske? Ja. Mido, nej, fucking, hvad fanden hedder hun? Nej, Kusuba selvfølgelig. Hvad fanden er det her så? iPhone. Er det en Illustrator, vi samler på? Så Skaf, ja okay. Der er ikke nogen, der samler så meget på. Midori, og så en hel masse Kumir-kort den der. Og så mange flere to come endnu. Så det er a long way to the top if you want rock and roll. Som der engang var nogen, der sagde. Nå, lad os prøve at se på de her hits. Jeg skal også sætte priser på hitsene, så det kan være, at dig, der sidder og kigger med, vil få glæden af at se mig sortere i det, som der lidt hurtigere skal tages frem til butikken. For jeg vil jo gerne fylde hylderne ud med ting. Og man kan jo se lige nu, der er faktisk lidt tomt. Så det står klar til, at der kan komme nogle ting på hylderne. Prøv at se. Så den her, den har vi lige set i PSA 10 går for, var det 3.000 jeg sagde? Eller var det 4.000 jeg sagde? Den gik i hvert fald for, jeg går lige tilbage her, så ser jeg. Hvad gik den for? Senest solgt 4.390 kroner på en auktion. Og hvis jeg lige går ind og kigger på den, så var det faktisk en med 44 tidligere anmeldelser, der har lavet den. Så det var ikke engang sådan en tydelig chillbit eller noget sindssygt.
Fun crazy. Nå, men de skal af gode grunde lige kigge igennem til PSA. Fordi hvis der er en af dem, der kan ramme 10, så kan jeg holde fri 2 dage. Godt. Guldkort. I love it. De koster ikke så meget at købe op, men de er sådan relativt nemme at afsætte til noget højere pris. Så det er nok også der, min avance ligger lidt bedre. Sælger jeg boosterpakker, så tjener jeg stort set ikke noget. Sælger jeg guldkort, så tjener jeg faktisk lidt. Så det er wonderful. Og der er også plads på hylden til nogle flere guldkort, så det er very, very nice. I like very much. Magma Bassin, til gengæld nok det guldkort, jeg har allerflest af. Jeg ved ikke engang, hvilket sæt det kommer fra. Ja, jeg tror, jeg har. Jeg ved ikke, hvor man har. Jeg kan se det herfra. Jeg har i hvert fald en håndfuld, der står på hylden. Jeg har måske 2 eller 3. Men normalt så har jeg ikke så mange af den samme. Jeg har mange forskellige. Urshifu. Det er de billigste, hvis man sidder og overvejer at lave en Pokémon butik eller webshop, eller sælge ud til sådan nogle shows, og man gerne vil have noget, man faktisk kan tjene penge på. For de fleste Pokémon-kort, believe it or not, eller sådan Pokémon-produkter, tjener man ikke særlig meget på. Man skal have rimelig meget, der ryger igennem i stedet. Det er ikke så meget enkelte store salg på, lad os sige, nu kigger jeg bare rundt, sådan noget White Flare Black Bolt. Altså, mindre man har en distributøraftale, det er temmelig svært at finde, så køber man det jo til markedsværdi og sælger det en lille smule højere. Og hvis man har en distributøraftale, som man typisk kun kan få, når der er uinteresse i Pokémon, så sælger tingene meget billigere. Men kort og lang er min pointe der, guldkort, de koster ikke så meget på kartmarkedet. Og hvis man så satte sig ned og gjorde sig umage med at fylde mapper op og tage det ud til et lopmarked, eller et eller andet den dur, så er det faktisk noget, der kan noget. V-korten gider jeg ikke at gennemgå. Jeg vil bare lige lægge dem til side. Jeg skal have lavet en mappe med shiny kort, så det passer mig. Det skal også lige gennemgået, fordi alle de der celebrations kort, der er de jo stukket fuldstændig. Jeg skal have lavet en mappe med shiny kort, så det er meget godt. De er også ret fede. Jeg tror, jeg er nødt til at kigge helt det lort igennem. Bortset fra Sammensætter, fuck Sammensætter, den ryger bare i V-kortene. Men Tarkian er også lidt peberet. Den udgave der, og den der ryger derned. Masser af nye trainers. En trainerbunke, og VMAX-korten er også et hit i øjeblikket. Jeg har dem stående på anden nederste hylde. Nu er det jo så begyndt at fylde lidt ud med nogle af de andre også, men det er faktisk ikke helt tosset. Hey. Godt. Så er der nogle af dem her, de er også rigtig gode. Og de ryger også lidt hurtigt. Jeg har egentlig bare en intention om at lave en mappe, der hedder Illustration Rares, eller Art Rares, Trainer Gallery, den her slags kort her. Hvad fanden hed de gamle dage? Der hed de, det kan jeg ikke huske. Men lave en mappe fuld af dem her, fordi de er jo i øjefaldene, de er jo flotte og ret nice. Så er der V-kort til V-kort-mapperne. Hvis der var en, jeg synes den der er lidt ekstra fed, men hvis der havde været en Charizard, tror jeg måske jeg lagde Charizarden til siden en bunke, fordi den er lidt mere værd. Bum, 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 kraskort. Jeg kører faktisk ikke full art længere som full art, jeg kører det bare ind og kalder det for kraskort. Og det gør jeg, fordi det er det, børnene betragter det som. Det er det, de kalder det for. Jeg har været den her igennem, det hedder ikke. Der er noget mere shiny. V. Godt Arceus. Godt V-kort med Arceus. Men stadigvæk samme pris. Glaceon, heller ikke helt dårlig. Glaceon har ikke noget butthole. Jeg har sagt det før. Nu siger jeg det igen. Glaceon kan ikke pølle. Kan ikke lade sig gøre. Godt, så god stak med V-kort. Det er fremragende. Det vil jeg altid gerne fylde op på V-kort-depoterne. Det er dog. Alle med de ryger bare i kraskort. Hvor lægger jeg dem henne? Jeg har lige haft dem. Whatever, de ryger over. V-kort. Noget special foil promokort. Jeg skal også have lavet en mappe med sådan noget Cosmos foil. Special foil. Og nu kom der sgu da nogle
Nogle WotC hollows, dem tager vi lige til sidst. Dem tager vi lige helt til sidst. Dem skal jeg sætte priser på også, så det passer mig fint, at vi runder af med det. Et japansk kort. Der var noget mere det her. Så lige og så fjerner de her lommer her med det samme. Jeg ved ikke, hvordan sådan nogle her grades, eller om de kan grades. Jeg synes, den er lidt bølget i toppen. Jeg gider ikke at prøve. Ja, det kan jeg ikke tage mig. Men den ryger lige en lomme. Et frisk sleeve. Altså Charmeleon. Charmander. Men det er lige før jeg faktisk bare burde sætte Charizard på hylden. Lige finde ud af, hvad sådan en går for. Og så smække den på hylden mellem alle de andre Charizards. Det er jeg sikker på, at der er nogen, der snupper. Den lægger jeg faktisk lige i en bunke herover. Godt. Hvad fanden gjorde jeg den ende der? Jo, det er out of camera, det kan man ikke se. Jeg kan godt se, at det begynder at rode en lille smule på bordet nu. Det er en del af gamet. Og WotC, det kom herover. Så er der nogle Aldert Illustration Rares. Det her det er også mega fedt. I like Celebration very much. Gengar, den satte jeg også til en højere pris, fordi det er det er ikke bare et VMAX kort. Den kan ikke grades den her, men det er stadigvæk et mega fedt VMAX kort, og jeg er i underskud af Gengar kort i øjeblikket, så det her det er også et, der skal på hylden snarest muligt. Jeg laver lige sådan en ting, der skal på hylden, og ting, der ikke skal på hylden. Det skal sgu nok også. Yes. Og de kan komme over til de andre Celebrations ting. Og så dem her, hvis de kan grades, vil jeg også gerne have dem graded, men jeg har en kasse af dem. Jeg har fucking mange af dem. Så det er ikke noget, der haster. Godt, det var hitsen. Så nu skal vi prøve at se her. Nu får jeg bare lige lagt det her lidt væk, og så lad os prøve at tage et kig på alt det, som jeg gerne lidt hurtigere vil have. Dem kan jeg sætte i mappen i morgen. Det haster overhovedet ikke. Det sjove er med trænerkort, jeg har fucking mange. Altså, jeg har virkelig mange. Altså, den her for eksempel, jeg har så fucking mange af dem. Chilean, whatever her, jeg har også dem her. En gang imellem, så kommer der nogen ind, som spiller, eller som samler specifikt på dem her. Og så kører de halvdelen af mappen. Og så har jeg ikke nogen tilbage. Eller så har jeg ikke så mange tilbage. Og det gjorde der i, jeg kan dog nok huske, hvornår det har været, men det gjorde der i, whatever, for et par dage siden. I sidste uge, så var der en amerikaner, der kom ind. Han købte, det ved jeg ikke, hvad han købte, 25 måske, af de der trænerkort. Og så giver det mening, at jeg har en map, og så giver det mening, at jeg bruger tid på at lave den map. Men op indtil da, så nogle gange så tænker jeg burde simpelthen, altså, jeg ved ikke, hvad jeg burde. Men så nogle gange, så kommer der bare lige en helt rigtig person, der lige præcis leder efter, lige præcis dem der til, fik jeg ikke spurgt ham, om det var et masterset, eller om han spillede, eller hvad han gjorde, men det er sådan en af de der, når de bliver solgt, så er det en rigtig god forretning, men der kan satme gå lang tid imellem. Selvfølgelig ikke lige så lang tid som, jeg er sikker på, en elektronikforhandler kan have liggende et USB-C til A-ledning eller sådan noget. Det kan måske ligge der et halvt år. Men hvor mange af mine mapper, der ryger der jo ting ud, du ved, lad os sige sådan noget mid-era mappe, der ryger der jo rigtig mange ting ud hver eneste dag. Charizard-kort ryger der hver eneste dag, eller noget, der ryger afsted. Hvor de fleste kort er noget, der bliver roteret ud på inden for 2 uger eller sådan noget. Der har trænere en tendens til at være noget mere, hvad skal vi sige, besværlige. Der er ikke lige så meget power på dem. Skal vi prøve at se. Den kan ikke grades en 10. Der er et eller andet oppe i toppen der, og den er lidt med OC. Så, men det har været 1000 kroner. Det var også jerndødt. Honchkrow har jeg lige solgt i dag. PSA 10 for 375 kroner, tror jeg. Han fik 25 kroner af prisen. Den kostede kun 400 kroner. Det synes jeg er jerndødt. Samme med Sandaconda her. Ja, det var jo utroligt grimt Aldert-kort. Det var, du ved, og folk var helt oppe og købe, Sandaconda, radiator, kostede, hvad kostede den? Nogle af der kan huske, så 800 kroner eller sådan noget.
Mit gæt er, at PSA til. Du køber 2 PSA 10 for 800 kroner. Drapion. Ja, altså. Der er nogen, der godt kan lide Yukimori, og jeg har en respekt for folk, der godt kan lide illustratorer, men altså, det ligner jo 3 skurke fra Power Rangers. Smorphin Time. Så nogle putties, der kommer ned og angriber dem, og så er der en stor Drapion. Make my monster grow! Og så skal de slås. Nå, nu skal vi se her. What's kort? Let's fucking go. Azumarill. Jeg skulle lige til at sige, at vi solgte en i dag, men det gjorde vi ikke. Det var en Poliwrath, vi solgte i dag. Men det er jo, Azumarill er vel også sin generations Poliwrath. Det kan man jo godt være, faktisk sige. Raikou, solidt kort. Solidt kort. Er det her foil her, nu siger jeg noget, som hakker lidt ned på min egen kort. Det er min hadefoil. Jeg kan godt lide swirls, eller de små prikker. Men de der store, fede cirkler. Altså, jeg har jo købt nogle dyre kort igennem tiden. Og nogle gange så har jeg kunne købe et kort, som jeg havde for eksempel Umbreon fra Neo Genesis Prince. Men det er altså det japanske udgave, Neo 1 Umbreon. Den købte jeg til 1000 kroner mere. Det var det pæneste kort, der var. Og en af faktorerne, der spillede ind, det var, at den ikke havde sådan en stor, fed cirkel. Jeg kunne have købt den for 1000 kroner mindre. Samme stand, samme det hele. Men så havde den haft sådan en stor, fed cirkel. I don't like it. Det ikke, it doesn't float my boat. Så Blossom. Vileplume. Altså, det er jo meget af det her jo også sådan lidt basic, du ved, standard hollows. Men jeg vil sige, Entei der, den er rimelig fucking solid. Med Champ, de kan altid sælges. Det er fucking ligegyldigt. Men alle elsker det. First edition. Og så til trods for, det var faktisk 1999-2000, det var faktisk rigtig godt. Så det gør den en lille smule mere sjældent. Så det er både, quote, altså det er det jo ikke, men det er jo både første print og sidste print. Det er jo en sjov lille fun fact på den. Og det er fordi, at de lavede mange forskellige print af base-sættet første gang, så hed den first edition, så var der ikke nogen sådan skyggerunder, man kan sådan sorte streg, der går langs billedet. Og first edition, så kom der uden first edition, men stadig uden den der sorte streg, så kom den, hvor den havde den sorte streg, men ikke first edition, og stod der 1999 nede på den, og så til sidst, for en relativt kort stund, meget begrænset oplag, så kom den så med 1999 til 2000 nede i bunden. Grunden til den her stadigvæk er first edition på, det er, hvem ved, Wizards of the Coast medarbejder, der har mimet os. Ingen ved det. Jeg ved det ikke, men det er sådan, det er. Sindssygt fedt kort. Et af de kort, der er meget svært gradient, ikke at sådan råt kort her skulle komme op og få en 10'er, men nærmest umuligt at få en 10'er. Der er så meget hollow foil, der kan være print lines i fra start af, og det er umuligt. Altså, jeg ved ikke, hvad poppen ligger på, men jeg er sikker på, at den er lav. Så har vi et par flotte, gode. Nogle her, vi har en Flareon. Der er en Jolteon. Og til sidst, så er der fandme der også en Vaporeon. Altså, der er stadigvæk et par hollows tilbage her. Men nu får vi lige hævet dem her frem, sat nogle priser på, og så kan man jo skrive ned, om man synes, at jeg er totalt off, eller om det lyder meget fair. Hitmonchan. Lidt creased på bagsiden, forsiden. En lille smule. Ja. Skipetch og en Gyarados. Det var en af de Pokémon, der var svært for mig at stave navnet på, indtil jeg var 32 eller sådan noget. Gyarados. Godt. Det var dem. Nu skal vi have nogle priser på. Så frem med den her liste, jeg har begravet under alle de her kort her. Ups. Og lad os se her. Så hvis vi tager en rækkefølge til det her. Gyarados, den ligger i midten af det hele, så det er der ikke nogen rækkefølge til. Godt, det er fint nok. Jeg kan godt leve med det. Vi kører bred skærm. Så Machamp. Den kommer til at koste. Og det her, det er altså ikke cardmarket-priser, fordi den er ret billig på cardmarket. Det er fysisk butik midt på. Du er ikke Gyarados skal vi også godt tage. Det er fysisk butik. Det er udgangspunkt i cirka cardmarket. Og så plus premium er kommet ned og købe i en butik. Og det kan vi jo snakke mange
lange fortælling om, hvorfor i alverden skal det dog koste mere i en fysisk butik end på kartmarkedet. Jamen det er fordi, at hernede, der ved du, de er blevet gennemgået af undertegnet. Og af den årsag, så skal min tid jo også koste en lille smule, så jeg kan holde 4 heste i live og en kæreste. Clefairy, den får sgu også en 100 kroner sedels stempel der. Man kan sgu dog nok se det med det her lange zoom-lens her. En af de bedre Vaporeon, den kan få lov at komme op på... skal vi se, om der er noget på standen, der gør, den ikke skal der hen. Nej, hvad? Det skal sgu nok blive solgt. Det er et 150 kroners kort i den her butik. Bum. Så er der Jolteon. Den er faktisk noget dyrere, kan vide. Nå, Vaporeon er selvfølgelig et dækkort, og Jolteon og Flareon skulle man trække pakkerne. Jamen det er jo sådan, så er. Så Vaporeon, den er billig. Jolteon, den koster lidt mere. Den koster 225 kroner. Dut. Og det gør den til trods for, den har lidt whitening nede i hjørnet op toppen. Eller lidt, der er masser af whitening. You get a whitening. You get a whitening. You get a whitening. Flareon. You get a whitening. Ellers okay. Lidt whitening i toppen. Flareon, den kom til at koste 200 kroner. Hvad siger jeg til de her lange videoer? Er det til at holde ud? Her sidder jeg en time og rander og viser de her kort frem. Jeg kunne have sat de her priser på meget hurtigere. Hvis jeg... den skal lige lidt længere ned. Hvis jeg ville, og jeg ikke havde kamera på, så havde jeg nok. Så det er jo også... Jeg håber, at der er nogen af jer, der bare kan finde bare et lille bitte et eller andet, man kan bruge til noget. Nå, Machamp, det er jo så der, hvor der er nogen, der vil sige, nu er du simpelthen unfair, Alex. Det kan ikke være rigtigt, du sætter den til den pris. Men jo, det gør jeg. Det er det, de går for. Det er sådan, det er. 150 kroner. Og ja, så må man gå ind på kartmarkedet, og så må man håbe, at ens konvolut ikke bliver bugget, eller forsvinder i den tyske post, eller et eller andet. Det er sådan, det er. Vileplume, den koster... Den er også noget dyrere, jeg havde gættet mig til. Den koster også 150 kroner. Så er det ikke et dæk? Hallo? Eller hvad? Det er det måske ikke. Blossom. Så normalt, når jeg laver det med, så plejer jeg at smække priser ned på bordet, og så lægge dem i forskellige kategorier, i stedet for at sidde og retter på den her med hver eneste kort. Men nu er klokken 9:15 om aftenen, og det gider jeg bare ikke. Kangaskhan, den får sgu også lov til at koste 100 kroner. Jeg tror også, den koster lidt mindre, fordi det er et Jungle Deck kort. Raikou til gengæld. Skal vi lige se her, om der er noget, der gør, at jeg er totalt tavlig, hvis jeg sætter den til... Ved du hvad, det synes jeg faktisk er fair nok. Den kommer til at koste 275 kroner. Bum. Og der har jeg lige fundet på, her lige på stedet. Det er sådan, det er. Ud af mit hoved, ind i den her prispistol, og hen på det her Raikou-kort. Azumarill. Ja. Yeah. Den kan få lov at koste 100 kroner. Bum. Normalt med de her kort, man kan sige med Art Rares, der er lige udkommet og sådan noget, så sidder jeg nærmest en til en og matcher kartmarkedet, men jeg har legit svært ved at holde Watchy-kort på hylderne. Jeg ved ikke engang, hvad jeg havde, det skifter jo hele tiden. Men man kan se, det her, det er lige nu, til og med der. Det er alt, hvad der er tilbage af Watchy-holders, fordi de bliver solgt fucking hurtigt. Og ja, så for min skyld, så vil jeg jo egentlig nærmest gerne have hele det her montre bare bliver lavet til Watchy Hollows. Men de bliver solgt meget hurtigt, så derfor så sætter jeg også prisen en lille smule højere. Udbud efterspørgsel. Det er sådan, det fungerer. Boom. Alright, det var alle Watchy Hollows. Så skal vi have sat nogle priser på dem her. Og så skal jeg se, hvor meget af det, jeg har noteret på forhånd her. Sandaconda, Bum, Drapion, Kricketune, Bum, Kricketune, den kan få lov. Jeg synes, jeg har en over i monstren, nu vil jeg gerne bare matche den anden.
Hvad koster den anden herovre? Der den er, der står sgu der til en 100-lap. Måske det lige i overkanten. Så kan vi sige, at den næste, den kommer til at koste 80. Og så, det gør den ikke. Den kommer sgu også til at koste 100 kroner. De skal nok ryge afsted, dem her. De er pæne, de er flotte, det er gode kort. Meget pænt stand. Så der gider jeg faktisk ikke, at jeg gider ikke gå på kompromis med det. Der skal også være et premium. Og sådan er det. Det er en eternal battle inde i mig, at hvor jeg skal sætte de her priser hen. Men bum, det er sådan der. 100 kroner. Sandaconda, 100 kroner. Honchkrow, 100 kroner. Lance's Charizard, ja. Har jeg nogen på hylden nu? Det har jeg. Den står til, hvad står den til? Den står til 125 kroner. Bum, så det er også det, den kommer til at koste. Den her. Jeg lige skal tjekke, om det er en 1000 kroners PSA-kandidat. Det kan jeg ikke huske, om jeg allerede har gjort. Men var det ikke noget med. Det var den, der var OC. Det var sådan, det var. 125 kroner. Bum. Alright. 125 kroner. Bup. Doing. Så er det Arceus V. Den synes jeg også er stående herovre. Du vil være med til at hjælpe mig med at finde den her. Jeg synes, at jeg har. Det kan også være, at jeg har solgt dem, eller at de er røget. Arceus V. Jeg virkelig ikke have nogen stående her. Jeg er sikker på, at jeg har nogen. Strik bare om bagved. Det var sikkert et pudsigt tilfælde. Jeg var sikker på, at jeg havde nogle af dem. Det har jeg ikke. Det kan også være, at der er en, der peger på sin skærm lige nu og siger, Alex, nej, det er jo. Kan du ikke se den? Det kan jeg ikke. Så derfor så kommer vi til at sætte den til 125 kroner. Bum. Dut. Charizard V-Star. Det skulle også 125 kroners kort. Det ved jeg godt. Den er også noget billigere på kartmarkedet. Men hvis man står og her og nu har brug for et Charizard-kort, så er det her nu prisen. Bum. Mew. Den kan altså godt bare få lov at bo i V-bunken. Gengar til gengæld. Den vil vi gerne have en 50 for. Bum. Okay, så det går bare. Vi fandme nogle proaktive, effektive. Bolton, den tror jeg ikke kom med ud på det her print. Okay, de her to, de må blive på et andet tidspunkt. Og det var de sgu egentlig også. Og så tænker jeg, at nu er jeg optaget i en time, og jeg er træt. Så det her, det var videoen. Sikke et råd, var. Så nu ved man, hvad jeg skal ud ned og lave i morgen tidlig. Jeg skal rydde op og sætte ting på hylderne, så hvis du vil have fat på nogle af alle de her kort, så ved du, hvor du kan finde dem hen. Der kommer nye mapper med illustratorer, med celebrations, med evolutions, med Team Rocket Returns, med en masse andre ting. Og jeg tager alle de mapper med til Copenhagen Toy Fair. Så hvis man har lyst til at bladre i det, men ikke gider tage hele vejen til Helsingør, så kan man tage ind til Toy Fair og hænge ud der. Vi har 6 sporer, måske 8. Jeg har i hvert fald efterspurgt 8, så nu må vi se, om vi får 8 eller 6. Og et helt team af knivskarpe mennesker, der er med til at løfte den opgave. Så det bliver skide godt. Nu gider jeg ikke mere. Vi ses. Tak fordi du kiggede med. Hej.